Assalamu alaikum. Hej igen og velkommen til endnu en optagelse. Vi skal bare læse videre sammen. Vi kommer til vers 42 i højdernes kapitel, og det lyder sådan her. Bismillahirrahmanirrahim. I Allah den nådiges og barmhjertiges navn. Lahum min jahannama mihadun, wa min fawqihim ghawashin, وَكَذَلِكَ نَجْزِ الظَّالِمِينَ. De skal have et leje i helvede, og over dem skal der være tæpper af ild. Og således belønner vi de uretfærdige. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ لَا نُكَلِّفُ نَفْسًا إِلَّا وُسْعَهَا أُولَٰئِكَ أَصْحَابُ الْجَنَّةِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Men de, som tror og handler retfærdigt, vi bebyrder ingen sjæl over evne. Vi bebyrder ingen sjæl over evne, skal være hans havens beboer. I den skal de forblive. وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمِ الْأَنْهَارُ وَقَالُوا الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي هَدَانَا لِهَذَا وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا أَنْ هَدَانَا اللَّهِ لَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُ رَبِّنَا بِالْحَقِّ وَنَوَدُّ أَنْ تِلْكُمُ الْجَنَّةُ أُورِثْتُمُوهَا بِمَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Og vi skal fjerne, hvad der er af gensidigt nag i deres hjerter. Under dem skal floder strømme, og de skal sige, al pris tilkommer Allah, som ledte os til dette. Og vi ville ikke have været retledte, hvis Allah ikke havde retledt os. Sandelig bragte vor Herres sendebud sandheden. Der skal siges til dem, dette er haven, som er blevet givet jer, i arv som belønningen for det, I plejede at øve. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم أن لعنة الله على الظالمين. Og heavens beboer skal kalde ildens beboer og sige, vi har visselig fundet, at det, hvor herre forjættede os, var sandt. Har I også fundet, at det, jeres herre forjættede jer, var sandt? De vil svare ja. Der skal en harold meddele mellem dem. Allahs forbandelse er over de uretfærdige. Der skal en herold. الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Dem som vendte andre bort fra Allahs vej og søgte at gøre den kroget, og de troede ikke på det kommende liv. Nå, hvad er det med dem? Det var det for nu. På gensyn.